Det er vores fornemmeste opgave, at elske og at glædes. Det synes jeg. Men nok også en af de sværeste. For mørket, meningsløsheden og mageligheden vil så gerne have overtaget i de fleste af os. Glæden er noget, vi skal gøre en bevidst indsats for at vælge til hver dag. Den kommer af sig selv i glimt, men ikke som en grundlæggende følelse. Den skal de fleste kæmpe for. Og det samme med kærligheden. Den kommer ikke af sig selv. Vi må kæmpe for den. Vi må tro på den. Og vi må tro på, at kærligheden